Hej. Vi kan kæmpeavisen. Og vi skammer bare firma i mig. Vi elsker bare dem i Olivers køkken. Ja, man er bare Og det er frustrerende. Der er sådan i hysen til ham. Ja, vi kan den sende i hysen. Okay, vi synes, at jeg er så lækker. Ja, jeg er min butikker. Og Ole Henriksen. Ja, Ole Henriksen er min mand. Ole Henriksen er min mand. Ja, og det er bare talent. Jeg skal min. Ja, farvel herfra. Velkommen til TV-avisen, hvor vi i dag har fået besøg af den nye Ole Henriksen. Han mener selv, at han er lige så god som Ole Henriksen. Ham har vi her. Jeg er bare Ole Henriksen. Tak for at vi fik fra ham. Ellers så har jeg lige hvad der sker i Libyen. Undskyld mig, men vi har lige problemer med kameramanden. Han er lidt ung og meget ung. Vi har ikke råd til sådan nogle rigtig dygtige nogen, så det var bare sjovt flex. Så da jeg sad i går aften og jeg så TV-avisen, som jeg ikke normalt plejer at gøre, fordi så ser jeg Totally Spice eller et eller andet, ikke også, ikke? Så lagde jeg mærke til, at rent faktisk der foregår noget i verden. Jeg troede bare, verden stod stille. Og at jeg fandt ud af, at simpelthen Gaddafi han levede. Altså, hvorfor tog man ikke bare fly og bombede ham? Og så fandt jeg også ud af, at hvad hedder han der? Bengali Baby! Nej, han hedder hold ikke. Osama Bin Laden. Han er også lige død. Og Michael Jackson han døde sådan cirka for 1,5 år siden. Yeah! Yeah! Øj, det fandt de bare ikke ud af. Nå. Wow. Yeah. Hej mor! Ja, altså vi er lidt unge, men jeg håber I holder jer til 2020-planen, så vi kan få skabt afløn. Ja, ja! Ja, ja, ja! Ja! Baby! Baby! Prøv at høre her, bævse. Ja. Jo. Hvad med den her? Jeg skal lige prøve. Okay, så sidder banen på vej. Oh fuck. You are the best. Ja, det er det nye single. Nej. Nej, de første, der skal sige som 3 homoseksuelle bøsser.